Roman har boet halvdelen af sit liv i Moskva og halvdelen i Danmark. Han er uddannet sushi-kok i Rusland, der bortset fra Japan er det land i verden, hvor der spises mest sushi. Der er 3 ting, der er helt afgørende for et godt resultat, siger Roman. Det er enkle og friske råvarer, og de skal smagsmæssigt komplementere hinanden. Så skal hygiejnen være helt i top. Lad os få en smagsprøve. Så cirka 80 gram ris. Former den lidt. Og det ligger du ned på noget tang, ikke? Ja, som hedder nori. Som er presset og ristet sødtang. Og så har du sådan en måtte, det ligger på dernede. Ja. Hvorfor det? Det er for at give en form, for at gøre det nemmere, når jeg skal rulle den. Så her. Så bliver den lavet om. Så lidt wasabi og en stribe krydret skaldyrsdressing. Lidt agurk og noget krabbekød. Og så rulles der. Chorizo. Hvad er det for noget? Det er flyvefiskerovn. Flyvefiskerovn? Ja. Hvorfor bruger du flyvefiskerovn? Det er for at give en smagen, farven selvfølgelig. Hvorfor skal det lige nøjagtigt være flyvefiskerovn? Fordi det er så tørt. Det sidder godt fast på lågen. Det falder ikke af. Så er det meget småt. Så er det meget mild smag. Roman, har du tal på, hvor mange forskellige slags sushi du laver? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg kan lave rigtig mange forskellige slags. Så er der serveret, og har de specielle ønsker, så sig bare til.